Lego Duplo. Vi prøver at se hele vejen rundt. Og det svarer til 2 til 5 år. Og det er cirkustransport. Og jeg starter lige med at åbne her. Jeg tror lige have lidt en skarp saks, eller en kniv, eller et eller andet. Fordi den er tablet i enderne. Så. Så. Kom jeg ind til det. Og det er nogle små poser. Og der er også en brochure med, hvor de reklamerer for noget af de andre startersæt, de har fra Lego Duplo. Det er den, jeg har vist tidligere. Den der. Det er en anden en. Den der er fra 1,5 til 3 år. Og det er den, som jeg skal til at vise nu. Og så kan man så få noget supplerende til. Så det er sådan, hvor en brochure, man kan blive inspireret til, hvad man ellers skal købe. Det er en form for hestetræler, der er med. Og det er bilen, hvad for noget af bilen. Og det kan man så sætte sammen her. Lige til at se et lille klik. Sådan. Whoopity. Og så kan vi åbne den her. Den klipper jeg lige over her. Sådan. Og der er så en blå rampe med. Og den passer til hestetrælleren. Eller giraftræleren. Og den kan man simpelthen sætte fast. Hvis jeg siger så et lille klik. Og så kan den altså køres op og ned. Og der har vi cirkusmanden. Og han har en greb i sin hånd. Og de her to, det skal forestille halmballer. Så har vi lidt mere til bilen. Så har vi lige her. Og så skal den sættes fast. Så, det er meget nemt at gøre. Og til sidst så har vi giraffen. Så skal den ud. Og den kan jo så gå op af her. Og så kan den stå i hestetrælleren. Der kan vi sætte den fast. Og så kan manden her, slipper han lige sin greb. Så kan han jo gå hen og lukke traileren. Og så kan han jo køre afsted i bilen. Og der er faktisk så meget plads i hestetrælleren. Jeg ved ikke, om I kan se henne. At man kan faktisk sagtens have. Man kan sagtens have de 2 halmballer herinde også. Uden problem. På samme tid med, at man har giraffen herinde. Det kan man måske. Jo, så. Lige sætte så ordentligt fast, lige her ramt. Rigtigt. Og så kan man jo stille greben hernede foran. Og så er det hele jo med til at kan køre afsted. Og farverne, de er rigtig glade og flotte, så man bliver godt humør at se på det. Cirkusmanden, han er lavet med rigtig fin sminke. Meget livagtigt. Alting, det går nemt. Altså det er nemt at have med at gøre. Så selv små hænder kan have med det. Så når det kommer ud og ind. Og der er tænkt på alle detaljer i det her. Så det er helt klart, at der er til mange timers leg.